blev klar. Så blev vi klar. Ja, og vi skal jo høre noget om Magical Mohair. Ja, fedt, at du er kommet. Tak fordi du kigger forbi, altså. Ja. Det er dejligt at komme her. Ja. Jeg er jo kommet her før, for vi kender jo lidt hinanden, men lad os nu høre om den der, vi skal til at lave samstrik på. Magical Mohair. Den der. Ja, altså det er jo en model, som jeg har været rigtig glad for, fordi der er så mange, der har strikket den. Ikke kun i Danmark, men også ude i verden. Og så er det også en, jeg synes er sjov, fordi der er virkelig magi i den. Altså, den hedder Magical Mohair. Det er ikke for ingenting, den hedder Magical. Nej, og hvorfor gør den det? Det gør den, fordi at det er helt magisk, bare for nogle farvesammensætninger, man egentlig kan lave den i. Og jeg har for eksempel lavet den, jeg har på her, i nogle farvesammensætninger, hvor jeg bare troede, at de kunne ikke sammen. Og den der, nu har jeg taget den her, men det passer ikke helt, fordi den er faktisk mere vild. Det er sådan en petroleumsgrøn. Ja, den har jeg lidt mere. Jeg har nemlig haft den her farve slut der. Ja, og den har jeg nemlig ikke med at kigge på her. Men det er faktisk de her 4 farver, som jeg har brugt i min. Og da jeg satte dem sammen, så tænkte jeg bare, at det kan man ikke. De vil alle sammen være primadonna. Men det kunne man godt. Det kunne man. Det kunne man godt. Og i virkeligheden, så kan man faktisk have glæde af at i hvert fald sørge for, at der er noget spredt, altså noget hvad skal man sige, noget vidde i farvesammensætningen, for at du kan se det, for at det ikke bare bliver grå og ruset. Ja, det skal ikke være sådan familiefarver. Nej, de må faktisk godt stikke lidt af. Ja. Ja, men nu har jeg jo valgt farver til min, men det får I se på et andet tidspunkt. Men så kan man jo blive helt, har jeg nu valgt det rigtigt? Altså det, jeg har set, det lille sneak peek, jeg har set af dine farver, det ser rigtig godt ud, fordi godt der er spil i den. Ja. Og det man kan gøre, hvis man sidder derude og tænker, skal jeg strikke en Magical Mohair, hvad for nogle farver skal jeg strikke dem i? Der kan man godt være lidt dårlig, man behøver faktisk ikke engang at lave en strikkeprøve. Man kan bare tage sine 4 farver, og så kan man, skal vi se her, skal vi se, om jeg kan finde. Så kan man simpelthen sno dem om sine fingre, bare sådan en 3-4 omgang her med dem, og så kigger man ned i det, man har på fingeren her, og så siger man, ser det lækkert ud, eller mangler det noget? Og så tager man, hvis man synes, den blå er lidt kedelig, så tager man den ud og prøver med en rød. Og skal jeg vise det i kamera? Ja. Så jeg tager lige flytter lidt mere. Du kan komme forbi mig. Ups, kan vi lave sådan en her? Ja. Se her. Fordi det man egentlig gør, skal jeg se, hvor er egentlig linsen henne? Den er derovre. Så kan man sådan se, ser det her spændende ud? Skal man næsten have noget hvidt bagved for at rigtig kunne se det. Ups. Så her. Så kan man se, om de farver fine sammen. Det er simpelthen det lille sno rundt, man kan lave her. Der kan man se, bliver det her godt, eller bliver det kedeligt. Og igen, der er lidt modlys her, så det er faktisk lidt svært at se. Men I kan se det hjemme ved jer selv. Der var kameraet. Der kunne man se det langt om længe. Ja. Så det er faktisk, man kan selvfølgelig også lave en strikkeprøve. Og det bliver man da klogere af, det er klart. Nå, hvis man står i en butik for eksempel, så kan man som regel godt lige få en lille snut ud. Man kan måske ikke lige tillade sig at stå til 1 meter ud og vikle så meget, men det kan man jo blive nødt til at prøve. Ja, eller man har måske sine rester derhjemme. Der er også mange, der strikker den her af, at man tager sin resteportion, og så bare med en af farverne som gennemgående, og så skifter de andre en af gangen. Det kunne man også. Ja. Så der er også en, der har striber, altså men folk har brugt den til så meget, og det er også det, der ligesom synes jeg er lidt magien ved den. Der var en af dem, der var med i min allerførste samstrik på den her. Det var en international samstrik. Der var et par stykker med fra USA, og en fra Canada, og en fra Danmark, og en fra Sverige, tror jeg. Og der var en, hun har også skrevet til mig sådan, at jeg har både strikket den her, og min mor skal have en af resterne, og jeg tror også, jeg skal prøve at lave en stribet. Ja. Så det er en, mange har strikket med en af. Og så er det også et projekt, at man bliver rimelig hurtigt færdig med. Så man får hurtigt en sweater. På pinde 8? På pinde 8, ja. Strikkefasthed, der siger 11,5. Hvordan har du det med at strikke på så store pinde? Jeg har ikke strikket så meget på store pinde, så jeg tror, jeg skal have lidt forskelligt af gangen, fordi de der store håndbevægelser. Og jeg er også meget spændt på at komme til at strikke af 4-tråde mohair for alle 4 tråde med. Ja. Altså jeg havde det i hvert fald sådan, da jeg strikkede den her, at der var så meget lykke ved den egentlig. Det der med, når man sidder med sin strikkurv, man så trækker de her 4 tråde op og kigger på dem, og bare så flotte som de er sammen, er allerede bare det at trække garnet op og være klar til at strikke. Jeg sad tit bare og kiggede på det. Så men jeg vil virkelig også anbefale, at når man strikker på store pinde, man strikker også har noget andet ved siden af, så man strikker lidt på små pinde for hændernes skyld, skuldernes skyld. For eksempel sådan
Beauty, som der er lige heromme. Den er utrolig smuk. Min nyeste, den hedder Family Trees. Og den er jo helt, altså der er vi helt i den anden gade, der strikker man på pind 3,5. Ups. Den er virkelig flot. Ja, det kan man godt se. Der er sådan nogle snoringer. Og det er jo også, altså det er på alle måder i den anden ende, for den er også meget billigere at strikke, fordi når du strikker på så tynd garn, så skal du jo bruge færre nøgler. Ja. Den der strikker man faktisk på 2 af de der nøgler i lace weight, altså sådan noget 800 meter per 100 gram. Så det, man føler nøgler, ja. næsten, man sidder med sytråd. I den størrelse der, eller er det kommer den til Størrelse op til 40, jeg tror 42, så skal man måske, alt efter hvor lang ærmer man er, det er lidt forskelligt. Ja. Skal man er nok glad, mens man strikker, hvis man har 3 nøgler. Ja, så sidder man ikke i den. Lige præcis. Jeg må strikke hurtigt. Det hedder yarn chicken, har jeg lært. Ja. Når man sidder der, hjælp, har jeg nok, så man som en lille kylling og ryster. Det er et nyt begreb, der er, nu er det, pludselig siger alle det som om, at det skal man vide. Yarn chicken, jeg er lidt yarn chicken, så jeg købte et nøgle mere. Ja, det må man bruge. Det er et nyt ord. Ja. For os, eller for mig. Ja. Jeg måtte lige stoppe nogen og sige, hvad er det, du siger, og hvorfor siger du det? Ja. Så var der også en mulighed for at strikke den i hvad kaldte du den? Den op fra... Ja, der er det her... Yarn Freak. Nej, Painters Yarn. Painters Yarn. Ja, man kan strikke den i chunky mohair. Det er, og der er faktisk mange, der har de her tykke mohair, også fordi som nøgle er de enormt fascinerende og flotte. Og her, den hedder chunky mohair, den er fra Painters Yarn, og der skal man så bare bruge 3 nøgler. Kan du huske, hvad sådan en chunky mohair deroppe fra, den løber i meter? Jeg synes, det er 230 eller sådan noget den stil. Ja. Det er alligevel utroligt, at man kun skal have 3 nøgler. Ja, og det er virkelig også noget, som folk skal høre mange gange, men hun har selv lavet nogle ret store ting, som hun kan vise. Jeg havde heller ikke meget til overs, vil jeg sige. Nej. Men, så hvis man sådan vil forlænge den, så køb det fjerde nøgle. Men altså igen, den er lidt anderledes end Magic Mohair, for jeg har lavet lidt større krop. Ja, det er den, der hedder Sky. Den hedder Big Sky. Big Sky, Stor himmel, simpelthen. Ja. Og så har jeg lavet foldede ærmekanter. Der har jeg brugt andre farver. Også fordi de skal være tyndere. Der har jeg brugt 2 tråde almindelig kit mohair. Men det her chunky mohair, som det hedder hos Painters Yarn, det hedder jo nogle steder hedder det fed mohair, fat mohair, og det hedder alt muligt. Men det er alle steder lige for tiden, det er blevet meget, meget populært. Der kan jo også være, at man kunne finde nogen, der var farvet i multifarve, for eksempel. Altså Painters Yarn har nogle utrolig flotte, hun er jo helt fuld knald på farverne. Ja. Og der har hun altså nogle enormt flotte farvespil. Også så du kunne få det, du egentlig har her, bare i gang nøglet selv. Ja, det kunne være en mulighed. Mm-hmm. Men bestemt også resteprojekter, hvis man vil holde prisen helt med, ikke? Ja. Så er det bare ud at købe for eksempel nogle af de der 50 grams kit mohair nøgler. Så kan man jo købe et vildt nøgle for at give det noget farve. Ej, jeg kan også prøve at se det her. Jeg har så meget lækkert garn lige nu. Det gør altså ikke noget, at der er et af nøglerne, der er speckles, fordi så vil farverne bare smelte endnu mere sammen. Det her det er fra Knit by Montrup. Ja. Og så kunne man jo købe 2 sådan nogle, og så køre alle sine rester. Og hvad hedder det? Var det bare en mohair? Det er hendes klassiske mohair. Kit silk, ja. Ja. Igen, de der 420 meter, hvis det er 50 grams nøgle, 210, hvis det er et 25 grams nøgle, eller sådan en farve som den her, og så bygge det hele op, give det noget knald på, ikke? Ja. Så hvis man så der er i hvert fald alle muligheder for at lege med 2 farver. nøgler, ikke? Og så køre alle sine rester i, det kan man i hvert fald sagtens. Ja, men der er mange muligheder i hvert fald. Bare husk, Så det er bare med at komme i gang. her er ikke tone i tone. Nej, det skal være sådan, man kan skille farverne ad. Ja. Det skal ikke være 4 forskellige lysrøde. Så Det bare lidt, giver ikke det samme. det giver lidt grums. Ja, det gør det. Vi havde faktisk en strik sammen med Big Sky for nylig, hvor der var en, der havde taget nogle grønne og en grå, tror jeg. Og der fandt vi ud af, at det manglede lidt en rosa. Altså fordi det var simpelthen for ens. Men når der kom en rosa med, så spillede det meget bedre. Ja. Og det var også noget med at få brugt noget garn, man havde, som ikke rigtig kom på pindene, fordi det var kedeligt. Ja. Og så har Lisa jo sponsoreret nogle bøger til os, som I kan vinde. Hele 3 stykker, folkens. Det er jo fantastisk. Der er den her. Hvad kan du sige om den, Lisa? Er det Mange snoninger. mange snopninger? Ja, og meget dejligt strik med hørgarn fra Linnea eller fra Karen No. Er det oprindeligt, og det kan man stadigvæk få, det garn. Det er ikke meget, man kan sige, det om bogen er fra 11. Men der bliver stadigvæk strikket meget fra den, fordi der er mange skønne
Den er meget klassisk sikkert i mønstrene, eller i modellerne. Og så den her, Det er Queen's Blend. som jeg elsker. Ja, det er sådan den, hvor der er tænkt meget sådan hverdagsbrug. Altså, der er virkelig tænkt, at det her det skal være anvendeligt, og du kan sådan stile det op og stile det ned, alt efter om det er med silkeskørt eller med cowboybukser, kan du have det på i byen eller på job eller hjemme. Virkelig lækker bog, synes jeg. Den faldt jeg for flere år siden. Så den har jeg haft med hjem fra biblioteket adskillige gange. Det er godt. Cowboy Sommerfuglen er et forsøg på at lave strik, der kan danse på højhæle. Altså det er for at bevise, eller eksperimentere med, kan jeg finde på noget strik, som jeg vil tage på, når jeg skal i byen. Og det er ligesom det, som bogen er. Og nu tænker jeg jo også, at du er lidt fortaleren for, at man må gerne have strik, der sidder til. Vise sine former, hvis man har nogen. Ja, vi har alle sammen former. Ja, vi har alle sammen former. Og ved du hvad, vi fortjener alle sammen, at det lige går ind her. Altså, det er også rart at have nogle store, det ved vi jo, det er også derfor, vi strikker den her nu. Men når det er noget, der sådan ligesom skal sidde tæt, så må det godt sådan lige gå ind under varmen. Så kan det godt være, at det skal gå lidt hurtigt ud igen, fordi vi synes, det er mest komfortabelt, hvis det ikke sidder tæt om varmen. Men det hører jeg jo også flere podcaster snakke om, at selvom de måske ikke er helt sylfider, så hjælper det altså gevaldigt at lige at markere en talje. Selvom man måske ikke har nogen stor talje, var det jo ikke det, jeg vil sige, men altså markeret talje, så kan man godt lave det, så det kommer til at se sådan ud. Altså, der er jo meget sådan en kropspositiv stemning for tiden, kropspositivisme, hvor det ikke er uden grund, at det er Anna Lind i stedet for, hvad hedder hun nu, altså man bruger tv-værter, som er mere fyldige, i stedet for dem, der var sådan nogle tynde drengemodeller. Ja, men det ser man da meget. Og så at firmaer begynder at fotografere modeller i plus size og sådan noget, så jeg tænker, og man kan også se designerne på Ravelry for eksempel, de vil jo gerne have billeder af folk, der har strikket bluserne, som ikke lige er de der gængse størrelse 38. Også mig, det vil jeg også gerne. Ja. Og man kan sige, sådan en som den, der er på den gule på ginen derovre, den er faktisk en, som gør så meget godt for vores figur, på grund af sin rib. Så selvom man er stor og har en dejlig fyldig mave og alt muligt, så kan man sagtens have den, selvom den sidder tæt. Fordi med ribberne, der går den ikke med ind og ud i vores sådan mere uheldige former, som også kaldes stiller. Ja. Men så ligger den så ligesom som sådan en fin indramning, og bliver egentlig sådan et smykke, som der var en, der sagde til mig en gang. Det er jo ikke et sweater, det er en smykke. Ja. Ikke en sweater, et smykke. Ja, men så har vi da vist også været godt omkring Magical Mohair. Så vil jeg jo høre, Lisa, når jeg nu har dig her på tomandshånd. Du har jo en forlægsklub på din hjemmeside. Hvad går det ud på? Den hedder Pure Vitamin W, og W står for wool. Og tanken er jo, at vi skal have dagligt tilført dosis af vitamin W. Ja, og hvis man får nok vitamin W, så får man lykke og inspiration og hjernegymnastik og fællesskab med ind med sin vitamin W. Ja. Og det er sådan en forlægsklub, som man kan melde sig ind. Det koster 98 kroner om måneden at være medlem. Nogle gange så kører jeg sådan noget med, at første måned til 50 kroner, for at man lige kan prøve det. Og det man får, der får man gratis strikkecafé, som foregår en gang om ugen online. Og så får man halv pris på kurser, hvad enten de så er online eller inde i huset her, så kan man få dem til halv pris. Og hvis man køber ting hos mig, og lige nu der er det jo mest sådan opskrifter, en gang imellem har jeg også lidt garn, men jeg har også nogle dejlige strikkeredskaber, men der får man 10% rabat. Og så har man egentlig også udvidet returret, når man har købt noget hos mig til 60 dage. Så er det noget med, at du samarbejder med nogle garnforhandlere også? Ja, det er det. Ja. Fordi at jeg har jo ikke så meget garn at sælge. Nej. Så 10% rabat, hvad er det egentlig? Ja, det er jo, at hver eneste måned, der samarbejder jeg med en ny garnbutik, som så giver 10% rabat til mine medlemmer. Og i den her måned, mens vi sidder og optager, der er det jo den, der hedder Einrum. De har specialiseret sig i garn fra Island. Og her er det så blevet forfinet med at få en silketråd med ind i nøglet. Så det får sådan den der klassiske, rustikke, nordiske strik. Så sådan der, ja. Man kan få lyset til at falde i den. Der nu, ja. Man kan få den drejet. Ellers så har jeg et billede, du kan få lov at klippe ind, hvis du har lyst. Se, der er sådan et... Ja, man kan godt se de der kommer det. Der kommer silkeskinnet frem. Så du har det. Det er ikke så meget skin, at det er plank. Men det giver lige det der løft. Det er det ikke. Det er fint.
Så når man strikker med det, så får det sådan et flot løft. Og der er jeg så ved at strikke en sweater med nogle snoninger. Det her det er så den af den som... Altså vi piller jo rigtig meget op, når vi designer. Det her det er det første forsøg. Ja, det tror jeg. Det er i hvert fald en garnmærke, som jeg ikke kendte, før at jeg så det ved dig. Faktisk, Egenrum. der kommer en lille podcast faktisk med hende og mig, og den ligger måske allerede på nettet nu. Hvordan hun er kommet ind i det med at lave garn. Kristin Gunnarsdottir. Kristin. Og dem kan vi også finde på YouTube, ikke? Under Pure Knit and Purl. Ja, lige præcis. Og næste måned, altså nu hvor det her faktisk, når den her udsendelse bliver sendt, der er det Hesselgarn, eller Hesselstrik, der er min fokusbutik. Okay. Ja. Plantefarver garn. Det er også lækkert garn. Det er lækkert garn. Ja, der er faktisk en lille strikkeprøve her. Det er noget, vi skal arbejde med næste måned. En lille daisy i anledning af tronskiftet. Ja, daisy. Ja. Det er det. Ja. Så det er næste ting, der skal på pinden her med mig. Var der mere omkring... Forlægsklubben? Det er nemt at melde sig ind og ud. Det er ikke sådan noget med, at så skal man vente i 3 måneder, før man kan melde sig ud. Hvis man skriver til mig, jeg vil ikke være medlem mere, så opkræver jeg ikke mere. Sådan er det. Det er meget enkelt. Der er ikke så meget. Nej, det er sådan et swipe. Man lader bare være med at swipe. Når man får opkrævning, så er man meldt ud igen. Og så synes jeg også, det er ret flot af dig, at du laver de der også lidt sammen snak omkring Ravelry, og som er gratis. Og det kan man vel melde sig til inde på hjemmesiden. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kommer nogen flere. Jeg kunne i hvert fald mærke, at I har snakket om det i jeres podcast. Ja, og der kom der nemlig nogen, den var rundt, og det var rigtig hyggeligt. Tak til jer, der kigger med derude, som ser Karins og venindernes podcast, fordi at, der kommer et par stykker med den vej. Og det er cirka en gang om måneden. Jeg tror, det er noget med cirka den første eller sidste lørdag i hver måned, tror jeg. Sidste. Men den kan man jo også se, den der har været. Ja, fordi den har jeg lagt op. Ja, for jeg har da været inde og se noget af den i hvert fald. Så der kan man jo også lære noget, uden man lige behøver at være på den pågældende dag. Det er jo en ting, jeg gør, fordi jeg rigtig gerne vil støtte op om, at Ida Strikker lægger jeres projekter på Ravelry for at støtte danske strikdesignere. Så de kan sælge opskrifter også ud i verden. Det er nemlig det. Så derfor er det gratis at komme med, fordi jeg er faktisk formand for danske strikdesigner. Så jeg skal jo gøre lidt for flokken, og det gør jeg også gerne. Ja. Så man behøver ikke sidde og strikke noget mit for at være med. Det skal I huske. I må købe gnittergarn i Føtex. Det er fuldstændig meget. Ja, det betyder ikke. Man kommer bare med, og så kan man se, hvordan man lægger projekter på Ravelry. Ja. Ja, nu har vi faktisk næsten snakket i 20 minutter, så jeg tror faktisk, vi er nok nødt til at begynde at slutte lidt af, fordi ellers så kommer vi jo til at fylde hele podcasten. Men det kunne vi jo også gøre. Vi kan lave en særudsendelse. Kommer gerne igen. Ja. Så tror du ikke, at er der mere, du gerne sådan lige vil fortælle, nu du kan få ordet? Altså okay, du spurgte mig, inden vi startede, hvad for en ting er du mest glad for? Jeg er så glad for, at du ikke spørger, fordi det er håbløst at svare på. Det er virkelig håbløst. Skal man tage den, som flest har strikket og været glade for, eller den, man selv synes, den har jeg altid på, eller det er håbløst, og det skifter også fra dag til dag. Ja. Nogle gange så tager jeg noget på og tænker, hold da, den var egentlig fin, hvorfor har vi ikke snakket om det? Ja. Vi andre har vel nok, vi skifter nok også lidt om, hvad der er yndlingstingene at have på. Så ind og kigge på hjemmesiden og finde ud af, hvilken du synes, der er din yndlingsting. Ja. Så Pure Knit and Purl. Lisa Reiner, ja. Sådan er det. Tak fordi du var med. Tak fordi du ville komme. Det var slet. Næste gang vi ses, det bliver i Fotoklubben. Det bliver i Fotoklubben, ja. Sådan gør vi nemlig. Sådan gør vi nemlig.